Og velkommen tilbage til endnu en episode af Napoleon Total War. Sidste gang der diskuterede vi lige i slutningen af episoden, om vi skulle angribe med subscriber her ned i Istanbul. Og det tror jeg altså bare vi gør. Så koste hvad det koste vil, så går vi altså dernede nu. Der har vi så en stor flåde. Og hernede har vi en her. Han bliver stående. Okay. Den løber vi hurtigt ned. Okay. Jeg tror ikke, vi får brug for vores artilleri, men vi kan godt placere det alligevel. Hvor kommer vi få brug for vores heste i den her kamp her? Ja, se, det er jo det, der er unfair, det er, at han kan skyde derfra, hvor han står. Men sådan er det, når de har større guns. Skyder til vores heste lige nu. Oh, han angriber med sin general. Det var nok det dummeste, du kunne have gjort, men okay. Kom bare. Lad os gå i diamond formation her. Der. We have killed their general, sir. Now they must break. I får fjernet dem helt fra kortet. Sådan. Så de er væk. Så kan vi sætte den her eskadron op herover. Mens han prøver at bombardere på vores infanterister, der løber fremad der. Nu lader det til, at han angriber herover. Ja, så hvis vi sender en pride ind der. Og så løber vi lige over her med to andre heste. Kæmpe mod vores veteraner, du. Ud af den formation der. Ind i hovedet på dem, kom så. Så vi omringer dem. Sådan. Væk med de deadly lancers der. Ved det helt ned. Så kan I to tage den der. I to. Ja, I tager alt det der. Så er det spørgsmålet om tid her.
Continue. Der er ikke noget tilbage der. Det er Daily Lancers, der de prøver at stikke af. Fint. Og så vi destruerede dem totalt. Det gjorde vi. Og så kan vi bevæge os herned. Men vi kan ikke gå længere. Så vi kan bare stille os der. Og så ved jeg godt, at Burghest ligger åben. Men man kan altid gøre sådan her. Sådan. Håber på, han ikke går derhen. Han ved, vi står dernede. Så tager vi selvfølgelig den her army, vi har her. Og går mod Moldova. Der havde han så en forholdsvis stor her. Så vi går lige lidt baglæns. Jeg tror godt, vi kan tæve den, hvis den endelig angriber os, men... Ja. Godt, så havde vi den her army heroppe, han skal tilbage ned dernede. Så har vi nogle franskmænd, der løber rundt derovre. Og her er vi i gang med at reparere. Vi kunne prøve... de der små army skider vi gå efter dem. Hvis vi endelig skal noget, skal bevæge os ned mod Stettin. Men vi har stadig ikke noget artilleri support der. Så det... Men vi har den her dejlige her i... Ja, hvor ligger den? Hvad er det for en by? Hvor er den herfra? Det står der ikke noget om. Slesvig. Den her, den kan vi selvfølgelig bevæge os herned mod, så vi kan gå ind og tage Berlin. Og det tror jeg faktisk, vi skal gøre. Så det vi gør er, at vi tager den her army her. Og så besieger vi hernede. Det her bliver en kæmpe kamp. Besiege der. Så tager vi den her, og så går vi herned. Så burde vi kunne ja. Hvad så, om vi skal presse dem endnu mere bagud, eller om vi skal vente. Jeg overvejer nemlig også at gå ned med den her, der står her. Men jeg ved ikke, om det er noget, om det er smart at gøre. Og vi skal huske at flytte den flåde, der står her. Det der så problemet lige nu, det er jo selvfølgelig, at han bygger videre på den der, så lad os lige blokere hans port. Han skal ikke bygge nogen flåde op. Så sejler vi i mellemtiden derop. Så reparerer vi flåden der. Hvor er den der? Schönbott. Okay. Hold da om. Jeg tror, vi skal smøre halsen lidt. Sådan der. Lad os se. Det er virkelig til overvejelse det her, om jeg skal gøre det. Om jeg ikke skal. Hvad har han derude? Det ved vi faktisk ikke. Det irriterer mig. Vi ikke ved det. Vi har en spion herovre. Big assassinate en eller anden. Agent detected. Ew, ew. Men vi kan måske løbe herover og sabotere. Jeg vil løbe herover. Vi kan se, hvad han har. Forholdsvis meget. Det er lidt bekymrende, det han... Nej, vi kan ikke nå dem. Nå, men nu står vi ved Berlin, og det var lidt mere frygtsomt, end jeg
lige havde regnet med til at starte med i hvert fald. Der var lige lidt mere, end hvad jeg lige havde håbet for. Hvad har vi ellers, vi kan flytte på? Christian Fine. Det er så ham, der er herinde jo. Og jeg tænker, altså, vi skal have nogle kanoner til Christian Fine, eller så er det sgu noget lort. Så lad os se her. Kan vi ikke få en... 2 12-lempers, og så bare en howitzer til Christian Fine. Og så lad os lige se, hvad har vi ellers, vi kan flytte på. Christian Fine, Anker Nissen, som står herinde i Hannover. Skal vi virkelig? Hvad sker der, hvis vi går herud? Har vi så? Vi har 2 mand der. Altså det, der irriterer mig, det er, at jeg ved, at der er et eller andet herover, så jeg tror, vi gør sådan her. Den burde vi egentlig godt kunne tæve. Okay, spillet er lidt mærkeligt nu. Jeg kan ikke zoome mere ud. Det vi håber lige på nu, det er, fordi vi har veteran scene, så håber jeg på, at vi kan banke dem. Men jeg tror det ikke. Lad os se, hvad han gør. Fordi kameraet er lidt fucked, og det her, eller det er fordi det her landskab, det er meget bakket, det ved jeg ikke, men det virker lidt spøjst det her. Okay. Han beskytter i hvert fald sin general. Det kan jeg godt forstå, hvad han gør, det vil jeg også gøre. Så! Our general is under attack. Lad os se, om vi klarer den. Vores general, han er i hvert fald der. Så hvis han dør, så har vi tabt. Han stikker i hvert fald af derovre. Han prøver i hvert fald. Og hans mænd er som sagt udødelige, så I kan se, at vores folk, de tænker på at løbe allerede. De der 5 mand der bare ikke vil give op, der bare er udødelige. De er altså for OP, de der chevalures der. Chasseurs on cheval. Men de flygter nu. Godt. Fjernet dem herover. Jeg håbede også på, at det var veteranerne, der vandt. Men stadigvæk sindssygt. Vi continue. Vi skal redde det der ned, og vi sætter speeden op. Glorious victory, sir, is soon to be yours. Jamen, jeg har jo allerede vundet din bundknold. Er der mere tilbage? Ja, der er ham der, men han løber. Hvad er der derovre? The one man. Ja, det gider vi ikke. Vel. Okay, så går vi herned. Så fordi du er hest, så kan du komme tilbage hertil. Sådan. Lad os se. Grenadier de Garde. Hvad har han?
6 hobbitsers og en experimental hobbitser. Det er cheats, han har den før os. Range 400, range 500, range 600. Jeg sidder lige og overvejer, om vi skal bare engage her. Det tror jeg, vi skal. Vi har rækkevidden på alt hans artilleri. Så lad os bare angribe. Okay. Ikke den bedste position. Jeg ville jo foretrække, at vi kunne lægge os derop, men det er ikke rigtigt tilfældet. Vi kan prøve selvfølgelig at komme derop. Det vil jeg helt klart foretrække. Og så kan vi stille alle vores infanterister hernede. Og ryk frem. Faktisk så tror jeg, at vi tager 4 og stiller med. Så tager vi resten af dem her og sætter op herover. Hvorfor var det lige, at den kanon der ikke kom med i det bund, jeg stillede herover? Sådan. Generalen herover. De to heste herover. Slow motion. Jeg ved godt, at de får reinforcements, men hvor kommer de fra? Heldigvis ned bagfra. Okay. Det vi så skal gøre, det er, at vi skal have alle vores kanoner. Vi skal herop på den bakketop herop. Det bliver vores forsvarsposition herop. Og den der, det er gruppe 1. Dem skal vi have frem. Cirka hertil. Den gruppe jæger, den skal derop. To regimenter herover. De to regimenter. Nej, ved du hvad? Vi tager 4 her, og sætter vi på den her flanke herover. Sætter vi vores general her. Og de to heste der. Så kan vi flytte på det. Lad os se herover, hvad han har. Han har deployet sin experimental habitus. Han kommer nok til at kunne skyde på os, fordi vi går jo som sagt ind for rækkevidde. Men han skyder allerede. Han har en masse citizens, fordi vi som sagt angriber hans by. Militsfolk, fusiliers, dragoner, heste. Masser af heste. Her har vi også nogle habitus. Og en masse horse guards. Guards på fod her. Det er det værste. Det bliver alle de her grenadier, han har. Men ikke vi kan smadre dem. Jeg tror det. Vi spoler lidt. Så vi kan komme i position. Jeg er klar over, at han skyder på vores mænd, men kan ikke rigtig gøre så meget andet, end at bare stille vores kanoner op. Sorry, men det var altså morsomt. Smask! Der røg hans general. Okay. Interessant, hvad det så end var. Men I kan se her fra den her højderyg, der har vi altså et udkig over hele kortet. Og alt hvad han har. Så vi kan lige så godt stille vores mænd i en lidt bedre position her.
lader til, at han marcherer frem efter os. Nej, ikke helt endnu. Men vi har i hvert fald fået smadret hans experimentals, og det var alt, hvad jeg stort set gik efter. Nu synes jeg bare, at vi skal fokusere på, på det herover, og det ser også ud til det, vi gør. Og så snart han ikke har noget artilleri, jamen så kommer han, og det kan I se, det gør han faktisk nu. Så den her, den burde vi have i kassen. Det eneste, vi skal fokusere på også, det er selvfølgelig alle hans grenadéer, men han løber sig selv i smadret nu. Sådan der, godt. Vi skal lige have den på slow motion, fordi at det, vi skal have fjernet fra kortet, det er den der, det er den der. Og det er dem der. Så lad os bare fortsætte. Okay, så det jeg kan se, han gør nu. Det vi selvfølgelig skal gøre egentlig er, at det her det er at skyde med kanister. Idiot! Herovre får vi i hvert fald banket hans guards. Vi får også banket hans lightfoot, ser det ud til, og hans militsfolk. Vi skal have sat de her tre kanoner til at fokusere på dem der, med kanister i hvert fald. Åh, de bliver decimeret. Love it! Der. De vender tilbage. Dem der, de skal have noget kanister. Vi har nogle heste her, vi lige skal have sørget for. Jeg lader ikke til, at de er kloge nok til at angribe på den rigtige måde i hvert fald. Det vi skal have gjort med jer, det er, at I skal have reddet alt det her ned. Garrison, som vi ikke så... Dem er vi ligeglade med. Dem der skal vi have reddet ned. Og vi skal redde de der conscripts ned. Tre kanoner der står her, de skal fokusere i her. Sådan. Der er egentlig kun dem derovre tilbage, så kan vi gøre sådan her. Skyder der, der.
de er meget persistent, dem derovre, de vil simpelthen ikke smutte. Det er fint nok. Bare lad dem løbe lidt frem og tilbage her, mens vi lige rydder lidt op i nogle af hans grenadere. Vi lige passer på vores heste her, kan jeg se. Der er nemlig et spyd der. Der er skrevet dem derned. Ja, fuck, dem er væk, så det er mere derovre. Glorious victory, sir, is soon to be yours. Ja, victory! Det føltes rart. Prøv at se, hvor lidt vi mistede. Peacefully occupy. Tak skal du have. Det var pænt af dig. Okay, så det var dejligt. Og vi er stadig i gang med at reparere her, ser det ud til. Yes, jeg skal bare lige sikre mig. Okay, så det her, det bliver spændende. Vi har lidt tid endnu, men jeg frygter, at det jeg giver turen videre, så kommer franskmændene flere steder. De har altså også to armies stående hernede. De har også nogle armies stående her. Vi har altså en agent her, og der er alle vejene her. Lad os få et spy network ind her i Østrig. Og lad os bare få lavet lidt ballade. Det var ham. Hvor du henne? Du der. Du kan ikke gøre noget den her tur. Du er der. Og du er ind i Stettin. Infiltrer. Hvad er vi i gang med? Okay, vi har næsten opgraderet alt her. Vi kan i hvert fald snart få vores standardized artillery. Jeg ved ikke, om vi kan få de der experimentals. Det ser ikke sådan ud. Jeg tror, vi skal opgradere en bygning eller sådan noget. Ja, vi skal nok have fat i de her sindssygt dyre bygninger, før vi kan få fat i... Men det må vi jo bare gøre. Hvad kan vi få, når vi tager den her i hvert fald? Så kan vi få rockets og alt muligt andet spændende. Lifeguards. Okay. Lifeguard og foot. Uff, det lyder godt. Dem skal vi have mange af. Okay. Så det vi gør næste tur, når vi får penge, det er, at vi altså opgraderer de to her, hvis vi har råd. Jeg tror, vi har råd til den ene af dem. Lad os bare give turen videre, selvom vi er ved at løbe tør for tid her, så vi ser, om franskmændene, de altså gør et eller andet. Det gør de højst sandsynligt. Men vi fik altså taget to steder fra dem. Spændende at se, hvad han gør her. Det er til mig bare, at englænderne stadig gemmer sig ud på deres lorteø og ikke hjælper os fra den anden side af. Nå, Napoleon. Okay. Var det bare mig, eller trak han lige en her væk fra Berlin? Ej, hvor har han mange mikroarmis. Hvor det er tændende. LOL! Hvad? What? The fuck? Nej, AI, hvad laver du? Det er jo helt til grin. Okay, du går ned og besiger den der. Det er flot. Der er ikke nogen inde i den. Hvad angriber han med her? Han angriber med en 122 igen. Og det er den flyvende fisk. En 50 guns. Og vi kan ikke komme væk. Så der er ikke så meget at gøre. LOL!
Det er fint. Men... Okay, men vi får lov at stikke af. Okay. Jamen, han kommer efter os. Så det er fint nok. Den flyvende fisk er død. Napoleon har samlet sig her. Og han sejler væk igen. Okay. Stadigvæk franskmændenes tur. Han kunne have taget Lemberg. Jeg ved ikke, hvorfor han ikke gjorde det. Kom nu England. Ottomanerne. Jeg undrer mig over, at franskmændene ikke har angrebet os der, hvor vi står lige foran i Berlin i hvert fald. Okay, han kommer ud til os. Men desværre er vi altså løbet tør for tid. Som I så, så gjorde franskmændene en kæmpe fejltagelse. De havde altså 4 kæmpe arméer stående oppe i Berlin, men de flyttede dem alle sammen væk. Så nu er der kun den ene her inde i byen, der altså forsvarer Berlin. Og her der kommer ottomanerne ud efter os nede ved Istanbul. Og hvad der så sker... Ja, det må I altså vente til næste gang til at se, mine damer og herrer. Husk at like videoen, husk at subscribe. Så er der bare tilbage at sige, tak fordi I så med. Til vi ses igen. Hej hej!